Hej og velkommen til endnu en video om Clash Royale på dansk. I dag så skal jeg først og fremmest unlock min lille magical chest her. Det er jo ikke det store, men det er bedre end ingenting, og jeg håber stadig bare på at få Hog Riders. Så kæmpe sejr der, og så kunne det være rart at få en masse epic. Jeg er faktisk lidt ligeglad med Legendaries for tiden. Selvfølgelig ville det være rart med Legendaries, men hold nu op, og skal man have mange, før man kan opgradere. Tornado, det bliver sgu aldrig rigtigt hit. Det som vi skal gøre i dag er, at vi skal prøve at spille med det dæk, som Rainbow spillede med. Det ser sådan her ud, og indtil videre er det gået ganske udmærket. Jeg har spillet lidt challenge med det her. Og forhåbentlig så kan jeg ramme de 12 wins. Jeg synes det går okay med dækket, men sammenlignet med Rainbow, så er der eddermame langt. Før jeg bliver bare tilnærmelsesvis lige så god som ham. Hvis I ikke har set den film, hvor at jeg beskriver det dæk, som han spiller med, og prøver at hive en masse viden ud af ham, så synes jeg, I skal gøre det, inden I går i gang med den her video, fordi han er edderbadullet inde skarp til Clash Royale. Mere er der, hvis I ikke har sige til det. Jeg prøver her at lave et graveyard-angreb. Forhåbentlig så kan jeg nå at få min poison ind i spillet her. Så jeg bare kan lave en lille smule ballade, men jeg tror sgu lige akkurat ikke, at jeg havde nok elixir. Det kan også være, at det var totalt overkill det her. Det lignede det faktisk. Super dårlig investering, og man kan sige, allerede der laver jeg fejl. Og jeg er sikker på, at Rainbow han havde skilt mig ud, hvis han havde siddet ved siden af. Jeg er i kæmpe krise lige for tiden. Det er sådan, så min højt elskede Mac, den lider noget så kraftigt. Udover at min Mac den lider, så er mit helt nye lys også gået semi i stykker, hvilket betyder, at hvis I oplever, at det blinker lidt, så er det derfor. Jeg prøvede at give det en chance, fordi det fungerede lige okay et par minutter, men jeg kan allerede se nu, at det ikke holder en meter. Det ligner, det bliver et good game og et loss. Allerede nu, så er jeg i hvert fald... Jeg tror faktisk, at det går det her. Så skal vi bare have forsvaret okay imod den her musketer, og det går faktisk også ganske udmærket. Så det var egentlig meget fint forsvaret, på trods af, at jeg var fanget lidt uden noget decideret counter. Lad os prøve at bare bruge poison her, spille stille og roligt ned på bunden af. Og super fint, vi i hvert fald lige bare får skadet en lille bitte smule på hans musketer her. Men jeg tror også, at jeg får forsvaret fint imod det her. Så super, super dejligt forsvar, og den der søde lille miner, den rører mig sådan set ikke det store. Lad os lige kaste en... Nu skal vi så herover og forsvare den her side. Og forhåbentlig så kan vi snart få lov at køre et push af. Vi begynder efterhånden at have gang i nogle fønnes. Poison, bare lige for at se, om vi kan skade en lille smule på det her. Vi kan altid kaste en lock afsted, hvis vi kommer i problemer. Og igen, super fint forsvaret her, tror jeg. Åh, jeg vil gerne have kørt et angreb afsted snart. Lad os se, hvordan vi kan... Få det til at spille. Vi er næsten nødt til at prøve at presse. Au, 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 au. Åh, det var ikke godt lude. Ikke godt. Men det er slut nu. Det er slut nu. Mineren her, den gør et fint stykke arbejde. Øv, øv, øv. Nå, men for at komme tilbage til den triste historie med min Mac, som er 6 år gammel, så kan den nærmest ikke lade op mere, hvilket vil sige, at når jeg optager de her videoer her, så skal jeg sidde og være en lille smule bange for, at den løber tør for strøm. Jeg kan se, at den er allerede nede på 32%, og vi startede på omkring 50% batteri, så den er i krise, for at sige det som det er. Og som studerende, så gør det... det gør sgu en lille bitte smule ondt, hvis jeg skal ud og investere i en ny. Og det er egentlig ikke fordi, jeg ikke har pengene sådan lige nu og her. Men til sommer, så skal jeg en tur til USA. Og den kommer selvfølgelig til at koste
en lille smule. Og jeg vil jo hellere bruge penge derovre, end vil bruge penge på en Mac nu, men man kan jo håbe på, at det hele nok skal gå, og at min Mac, den er en anden skør årsag, skulle leve op igen, men jeg tvivler sgu på, at det kommer til at ske. Nok lige skænden på den her musketer, hvis jeg ender med at tabe det næste spil her, ikke? Så ja, så må vi lave noget andet end at spille Genesis. Det er en lille smule svært for tiden, synes jeg, for at være helt andet. Super fedt, at han gider at bruge 3 elixir på at kaste en gang minions lige direkte i skallen på mig. Det er lidt irriterende, at han har den her poison her. Den gør en lille smule ondt imod alt det, jeg nu har. Man kan selvfølgelig placere sin, så kommer der elektromisser, og super fint, så kommer der poison derovre. Og det har han måske ikke rigtig råd til. Ikke rigtig i hvert fald, hvilket betyder, at vi kan lave et fint push lige om lidt. Skulle jeg have brugt? Nej, det skulle jeg ikke. Godt, at jeg ikke brugte min lock, selvom jeg overvejede at gøre det. Og han må have noget defense. Ja, han har sådan en skeleton? Ja, en tombstone. Og det var rigtig fint, at vi lige kom i gang med det her spil her, så vi ikke endte med at få kæmpe knask resten af dagen. Så hvis I har nogle gode idéer til, hvad man skal gøre med en Mac-computer, der ikke gider lade op mere, og derudover så er den også bare træt og langsom, og ja, har det ikke så godt og sådan nogle ting, så er I meget, meget velkommen til at hjælpe mod situationen, jeg er havnet i. Vi bruger lokken for at være sikre. Vi kan forhåbentlig forsvare os ud af det her med 30 sekunder tilbage, så skal han skynde sig. Lad os prøve med et push mere. Og så håbe på, at vi kan få lavet lidt ballade. Det ligner det. Det gode ved at lave et angreb, når man egentlig skal spille defensivt, er, at modstanderen er nødt til at selvfølgelig at forsvare. Ej, jeg må ikke tabe. Ej, det gør jeg ikke. Modstanderen er nødt til at forsvare imod det push, man har, og så kan man lige vinde sig en lille smule tid, så han ikke nåede at ligesom få sit push rigtig op og køre i det her tilfælde her. 10 wins med Rainbow's deck. Ja, det er egentlig okay lige for tiden, så er det ikke fordi, det går sindssygt godt i de her challenges her. Så at kunne hive 10-11, måske 12 wins hjem, det er egentlig okay. Det, som jeg synes nogle gange kan være lidt svært ved det her deck her, er, at man har nogle ubehagelige starting hands, hvor man mildest talt er nødt til bare at kaste tropper direkte ind i døden. Og det synes jeg ikke er det sjoveste i verden, og det er en af de ting, der gør forskellen på en god klasse, hvor jeg spiller, og en knap så god. Når jeg laver de her flips, hvor jeg kommer til at proppe for mange tropper ned, super fint af min elektrovis, lige overlever det her. Nej, nu er godt, vi lige får stoppet den, ikke? Det der, det var aldrig sket, hvis det var Rainbow, der havde spillet. Så havde han mistet måske 200 HP, og selvfølgelig også noget lightning damage. Jeg er en af bare med at miste halvdelen af mit tårn, altså. Og er det skidt, ikke? Balloon. Vi er nødt til at jeg skulle placere min føns et hak længere til venstre. Fedt, at ballonen løber herover nu. Ikke dø lidt så godt nu. Nej, jeg får klø, jeg gør. Problemet er, at jeg slet ikke kan få noget op at køre overhovedet. Ikke et eneste push, fordi jeg er bagud på elixir hele tiden. Det må vi gøre noget ved. Forhåbentlig så kan vi lave et comeback her. Og der er egentlig ikke nogen grund til at spille det her minions her, men okay, vi prøver nu at satse på, at han ikke har noget counter imod det her. Derudover så er vi nødt til bare at gøre et eller andet. Det her push, det er han nødt til at gøre noget ved, fordi ellers så tager jeg hans tårn ud rigtig, rigtig billigt. Det vil selvfølgelig være nice, men det kommer ikke til at ske.
har en lightning spell, som han kommer til at bruge snart. Det er forestillet. Jeg brugte den, så jeg mister sådan set det her tårn. Måske. Måske. Det gør jeg. Og det er egentlig ok. Jeg skal selvfølgelig bare have lagt hans tårn ned. Kom nu. Nice. Nice. Jeg havde ikke engang behøvet poison spell. Vi er tilbage i spillet. Og det er selvfølgelig dejligt. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg placerer min Archers der. Igen en lille fejl. Irriterende, de her skeletons, de løber derind. Det skulle ikke have gjort. Og så selvfølgelig splitter hans... Au. Kom så, Afferens. Tak. Det var vigtigt, og jeg smider min minions direkte ned i skallen på den her balloon her. Og jeg tror, vi overlever lige akkurat, så han ikke kan lightning ud. Så vi har en lille chance tilbage, det her puste skal bare gå sindssygt godt. Og den lock, den er ikke nok. Det er arrows, tænker. Kom så! Det er close, man. Ja, jeg spiller dårligt, så det er egentlig ganske, ganske fint, at han... det er jo ikke fint, at han vinder, men det er fair nok, at jeg taber. Hogwarts, bare for at redde min dag. Hogwarts. Ingen Hogwarts, ingen legendaries. Skandaløst. Ev. Nå. Det kan være, at I skal... Ja. Drop og se mig spille, og så i stedet for bare at hoppe over og se enten Bertil eller Rainbow spille. Det tror jeg, man får meget mere ud af, for at være helt ærlig. Men hvis I nu alligevel synes, det er sjovt at se mig spille, så er I selvfølgelig meget velkommen til at subscribe, sådan så I altid ved, hvornår der kommer nye videoer om Clash Royale på dansk.